Hej Jon, og velkommen til en ny video på kanalen. Som I kan se, så har vi masker på. De var selvfølgelig af nu, men det er nogle masker, vi har fået lavet med vores nye logo. Hvis I ikke har set den seneste video, der kom op, eller vores livestream på 24 timer og 2 minutter, så hop ind og tjek det ud, fordi at der kan man se, hvorfor vi har det her logo nu. Det er nemlig nyt logo. Det er det. Det er pisse nice, og det er også lidt for at vise en ny start, fordi vi kommer til at køre sådan, at alt, hvad der kommer op på Instagram, det har intet med YouTube at gøre som sådan. Nej. Vi hedder fodboldlivene begge steder, men det er to vidt forskellige ting. Og derinde, det er vores fodboldlivene TV. Præcis. Ja. Og vi har haft den her lille serie kørende, hvor vi tjekkede vores... Vi satte vores hold ind på holdet.dk. Den her video er selvfølgelig sponsoreret af holdet.dk. Må vi nok lige hellere sige her i starten. Men derinde har de altså sådan noget Super Manager. Og vi sidder og optager mandag aften. Den sidste kamp i Superligans efterårsspil er spillet. Så nu skal vi konkludere, hvem vi skal finde en vinder. Simpelthen, som skal med os to ind og se lidt fodbold, når vi engang må komme ind sammen med fans. Så skal vi også ud og spise sammen med dig og en af dine kammerater. Så det bliver skide godt. Så skal vi også lige konkludere, har vi været tilfredse? Var der noget, vi ville have gjort anderledes? Og så videre. Jeg valgte jo, vi fik mulighed for at lave sådan nogle, få en guldpakke. Guldhold. Ja, guldhold. Kunne skifte ud, som man havde lyst. Ja. Sef tog den. Jeg tog den ikke. Du tog den, men du brugte den ikke. Ja, det kan man selvfølgelig sige. Ja. Jeg brugte den i hvert fald ikke. Så jeg har kun skiftet ud én gang. Og jeg tror lidt, jeg er skyld i Vejles dårlige form, de har haft på det seneste. Fordi jeg skiftede ud, så nogle Vejle spillede ind, og så gik det helvede til bagefter det. Ja. Så det er måske lidt min skyld. Men det vil sige med dem her, det er 75 kroner stykket. Hvis I køber mere end én, så er der altså 20% på hele ordren. Der er selvfølgelig også noget fragt, skal vi lige sige. Men hop ind og støtter også med dem her. Det er samme leverandør som dem, der har lavet FC Midtjyllands. Og trælags, de kan vaskes, de kan genanvendes selvfølgelig. Det er højeste kvalitet. Vi har brugt rigtig mange penge på det her. Og vi vil så gerne have, at I gider at støtte os og kanalen. Fordi at det nyeste nye, det er selvfølgelig, at vi er blevet demonetized. Fordi jeg var så smart at lave den her tatoveringsvideo. Så nu må vi se, om vi begynder at tjene penge på YouTube igen. Eller om det bare var det. Var det. Ja. Så i hvert fald, hop ind og støtte os. 75 kroner, vi skal alle sammen gå med dem. Det bliver pisse fedt, vi skal være det. Det vil det i hvert fald. Nu bare til det, videoen handler om. Nemlig, hvor dårlig jeg har været, hvor god Sebs har været, og hvem der blev nummer 1. Så kan I se, så er det Sebs' hold, og en fin placering, synes jeg faktisk. Overall placering. Ja, det gik meget fint frem her på det seneste. Jeg havde et par rigtig gode runde, det kan I også se herover i siden. Jeg havde lige et par sweepser, hvor jeg måske glemte at gøre noget overhovedet. Men her, fra de sidste, det må have været de sidste 6 runder, der prøvede jeg lidt mere. Jeg skulle simpelthen ikke ligge nummer 5.000. Det var jeg ikke tilfreds med, så jeg gik ind og tænkte, hvem har den nemme program de næste par uger? Det har AGF, det har Brøndby, det har Midtjylland, og så har jeg selvfølgelig over helt forkert. Det var jeg nødt til. Han var billig, og han har faktisk lavet på fine dåser. Jeg synes, han er varm, han er en steam. Det, han gør det i hvert fald godt, selvom Vejle ikke gør det super godt. Men ja, jeg slutter 2.476 samlet og 37 i vores spil. Så jeg har altså lige taget 200 placeringer i vores spil på denne uge. Og top 9%. Det er den, jeg synes, der er flottest, vil jeg sige. Men solidt, og du viste mig lige ting, som jeg ikke engang vidste, at man kunne se. Jeg vidste ikke, hvilke grafer, du lige pegede på til at starte med betød. Det betød lidt, hvor mange penge man har tjent. Jeg har tjent det blandt andet i den her uge, har jeg tjent 1,3 mil. Ja, det er jeg ret glad for. Det viser lidt, hvem der er bedst til sådan noget her. Jeg er nok en lidt større idiot, netop til sådan noget her. Jeg har sagt mig også spillet lidt meget, lige til forsvar. Men et solidt hold, og... Er det dem, der har... Så kan man se, hvem der har tjent dig mest, eller hvad? I hvert fald, mens jeg har haft dem, kan man se det. Skal se, om vi kan se det. Siden køb, det er simpelthen Jesper Lindstrøm, der har tjent lidt over en mil, siden jeg købte dem. Giver mening. Efterårets profil, ja. Og det er vi selvfølgelig enige i. Ja, den kan ja, man ikke tage frem. Det kan man ikke tage frem overhovedet. Jeg har haft højere i rigtig lang tid, og han har altså kun givet mig 800. Og jeg tror kun, jeg har haft jobbe i 6-7 runder. Så han har altså givet bang for the buck. Men jeg er rigtig, rigtig tilfreds for dem. Noget af det eneste, jeg glemte, det var at skifte kaptajn. Så jeg har haft Patrick Mortensen fra start af. Næsten. Jeg havde Jonas Vind i første 3 runder. Jamen, heller ikke dårligt. Han er topscorer, han er ikke det. Del topscorer, tror jeg. Han er i hvert fald deroppe af. Ja, der til. Han er i hvert fald deroppe af. Scorede han i sidste kamp? Nej. Så er Joppe i hvert fald, fordi han scorede jo. Igen. Han ligger deroppe af. Ja. Dansk fodbold, ikke ekspert. Nej. Generelt fodbold, ikke ekspert. Sådan er det. Jeg har Sebs' trøje på, by the way, hvis der er nogen, der lige sidder og tænker, wow, hvor har han sådan en flot trøje fra? Ja. Sebs. Men ja, skal vi tjekke mit hold? Det kan være for hvor dårlig jeg er.
jeg er dårlig, mand. Hold kæft, mand. Spring minus 923. Ja. Jeg er top 46%. Det er simpelthen røde tal, kan jeg se. Du er ikke i top 46%, du er i bund 46%. Nå, bund 46%. Så er du i top 54%. Ja, ja, bevares. Men igen, man kan jo se, jeg har ikke skiftet ud. Så for eksempel Jonas Vind, der har haft corona, har ikke været med de sidste to kampe yderligere. Så det fire kampe i alt, han ikke lige har været med. Ja. En Haji Wright, som jeg... Hvad, har han fået nogle kort, eller hvad? Jeg tror, han fik rødt. En dobbelt gul, og så fik han rødt. En Darame, der også blev fik en skade her på det sidste. Ja. Det ser sgu ikke for godt ud. Men jobbet har jeg da fået, ikke? Det har du, og du har også fremdrag på den sags skyld. Ja, men også Gribben. Ja. Så nogle af dem er okay, vil jeg sige. Men man kan godt se det der med, at jeg har ikke skiftet lige så meget ud. Fordi jeg har ellers nogle fine basis, synes jeg. Ja, det synes jeg også, du har. Altså, Brøndby har gjort det godt. Haji Wright har gjort det godt. Jonas Vind har måske ikke gjort det præcis lige så godt, som han havde håbet på. Jeg havde jo også Jonas Vind til at starte på. Han har været meget uheldig med skader og corona og alt det her fis. Og så, som du sagde før, Vejle. Du har jo to Vejle-spillere inden. De har ikke været en skygning af sig selv, som du smed Amos nemt. Svitschenko har tænkt meget på Champions League og blevet sparet nogle gange i Superligaen. Og Toshi har desværre heller ikke set nok til banen. Som jeg, vi begge to havde håbet på og troet på. Så jeg synes jo, det er jo et godt hold, du har. Der er jo ikke mange... Altså, sæt det der hold sammen, så, er det jo, så vinder du Superligaen. Det er jo ikke det. Ja. Men der har bare været... Du har været uheldig. Ja, det må jeg nok sige. Skal vi lige se, hvem der har tjent mest indtil mig? Det er jo højst sandsynligt Jobbe. Det er Jobbe. Ja, det må være Jobbe. Ja, Jobbe. Det er faktisk det samme. Det er det. Vi har nok skiftet ham ind samtidig. Jeg skiftede ham ind, efter vi lavede sidste video. Det var der, jeg brugte tre indskiftninger. Wahid House, et fint beløb. Ja, det synes jeg. I forhold til, at han kun kostede 2,5, da man købte ham, ikke? Ja, altså, ja, ja. Så synes jeg, han har gjort det fint. Også keeper, ikke? Gribben. Ja, det er heller ikke helt dårligt. Det er det jo ikke. Ah, altså, det er jo gode penge. Det er jo bedre end desværre med Lamonsen, der har givet minus. Ja, den er ikke så god, kan man sige. Nej. Og det er endda til og med, at han har tjent 62.000 den her uge. Men jeg er tilfreds med mine spillere, jeg forstår. Jeg forstår det godt. Sådan er det, hvis de ikke spiller, og de bliver skadet og sådan noget, så er det klart, at man ikke får penge. Så det giver god mening, at jeg har bund 46%. Det var godt nok lidt pinligt. 16.676. Der kan I skrive det ud i kommentarfeltet, hvad I er gået, hvor I ligger henne i vores turnering. Det var ikke i vores turnering. Det er overall. Du er nummer 421 i vores turnering. Bare lige. Nå. Der var, altså, jeg tror ikke, der var 16.000, der var med i vores. Nej. Det havde ellers været fucking med det. Men 421 i vores. Og hvor mange var der med der? Kan du gå ind og tjekke det? Chunk and long. Jeg mener, det var 952. 952. Ja. Jamen, så er jeg faktisk en god halvdel der. Det kan man sige. Lige præcis i den gode halvdel. Det kan man sige. Du fik jo også vist, hvem der vandt. Og det er spændende ved ham, at det var. Det kom jeg til at sige til dig, før vi startede. Det er simpelthen... Det er ham her. Jeg gætter på, at han hedder Daniel. Det er sådan lige mit umiddelbart gæt. Og han har altså basishold. Så han har altså ikke købt udskiftninger. Han har kun brugt to udskiftninger, siden vi startede, venner. Og så er det altså, jeg gætter på, at han hedder Daniel. Der vinder det hele. Helt muligt vinde. Det synes jeg fandme er respekt. Altså sådan helt seriøst. Det er fandme nice. Ja, men det er også godt set med Ure og Lindstrøm, der har været fabelagtige. Ja, Maxø. Altså det er en forskel til mange mål, og de ikke lukket ind. Renne, supplin målmand, som altså... Han er ikke en verdensklasse, men de lukker heller ikke målet. Nej, altså, det er helt crazy. Magdalene Hente havde nogle rigtig gode kampe. Jeg synes sikkert, at det er godt set. Slutter også 32 af alle, der overhovedet har spillet det her. Slutter altså i top 1. Med basishold. Det viser altså også bare, I behøver ikke at smide penge i det her. Nej. Og jeg ved godt, Seps, du har brugt det til sidst her, og man kan også se, at du tog et godt spring. Men det her, det beviser lidt af... Lidt ligesom med FIFA. Så lige tænker sig lidt om. Jamen, altså, bare... Bare grind. Ja. Ja. Prøv hovedet til at starte på, og så, ja, nu gætter jeg bare, så går man ind og skifter, hvem der er ens kaptajn, for man får dobbelt penge på ens kaptajn, så det kunne være, de uger, Brøndby har haft et hårdt program, så går vi ind og sætter Scholz ind som kaptajn, i stedet for, der drejer for den sags skyld. Jeg synes ikke, med det er nice, det her. Det er fandme godt klaret. Ja. Godt klaret, Danny. Og du, jeg har skrevet til dig på, eller inviteret dig som ven på holdet.dk, så gå ind og accepter den, hvis det er dig, og så... Prøv lige skrevet lidt, hvordan vi gør frem og tilbage. Ja, og ellers så fyr sådan en besked på Instagramen også. Ja. Det plejer at hjælpe lidt på det hele. Men så er der egentlig ikke mere at sige. Tak til holdet. Tusind tak til holdet. For at
at lave det her samarbejde med os. Vi havde tænkt os at gøre det anyway, så det var derfor, at der holdet så siger, skal vi ikke finde noget andet? Skal vi ikke finde noget andet? Så var det 100% noget, vi gad at gøre, så hvis det er noget, I godt kunne lide, og hvis det er noget, I gerne vil gøre til foråret, så smid den her video et like her, og fortæl jeres venner om det, så de også smider et like, så vi er sikre på, at vi gør det her igen. Ja, for pokker. Det var i hvert fald sjovt, også selvom jeg var en kæmpe taber. Men så har du lært til næste gang, og I har sikkert helt sikkert også lært noget til næste gang. Ja, det er vigtigt lige at gå op i det og bruge hovedet. Ja, for pokker. Men jeg tænker egentlig, det var det. Hvis I ikke har gjort det endnu, hop ind og tjek fodboldidioterne.dk ud. Tjek de her mundbind ud. De er altså ikke for sjov. Det er trælæs for pokker. Trælæs. Man kan putte et ekstra filter i. Man kan styre størrelsen her. Samme som FC Midtjylland. De har haft frugt i de forskellige ting. De sidder skide godt. De sidder skide godt. Justerer bare, hvis man har kæmpe øre. Ja, eller hvis man har et langt fjes. Det er der også nogle ejler store kinder. Jeg kan fortælle jer så meget af ham, der tatoverede mig herom. Igen, tjek den seneste video. Ham, der tatoverede mig herom, han havde et rigtig langt fjes. Så han havde den altså helt ude, hvor den ikke kunne komme længere. Ja. Så hvis jeg har et langt fjes, det virker også. Det gør ingen det. Problem. Og så tænker jeg ikke, der er meget mere at sige end hygge idioter. Hey, nej. Lad os lige, hvis I nu ikke ser videoen på torsdag, selvom vi selvfølgelig håber, I ser videoen på torsdag. Ja, selvfølgelig. Så glædelig jul, og tak fordi I har set med hele år her. Ja. Det er ikke sidste video for året. Nej, det er det ikke. Der kommer der flere videoer. Vi vil bare lige sige det, fordi nogle gange, det kan være, så sidder man et eller andet sted på Møn, og der er ikke noget internet. Og så sidder hygge med familien, hvilket ja. Man også skal gøre i den her tid. Altså fodboldioner, familien, men hygge. I ved det. Ja. Ikke så meget med at pisse. Hygge idioter. We'll be right back.